Vær lige stille. Der er fjernsyn for dig. Ja, sådan lød introen til børnetimen dengang DP-LAN startede for 20 år siden i 1996. Der var ikke som i dag computer i alle hjem, smartphone var ikke opfundet, og internettet var kun for de heldige. Computerudviklingen gik stærkt, og Intel udgav den banebrydende 200 MHz Pentium-processor. 3D Blaster grafikkortet blev også udgivet det år. Spil som Diablo, Duke Nukem 3D, Quake og Wolfenstein 3D var blandt de store favoritter. For at deltagerne kunne finde vej til DP-LAN, måtte Mondo være kreativ. Der var ikke andre muligheder, Krak og Google Maps var ikke opfundet. DP-LAN har udviklet sig meget siden 1996. Vi startede uden internet, med 10 mand inklusiv deltagere, og flere af os med computer, der var lånt på skolen. Her, 20 år efter, har vi plads til 240 deltagere, 1 gigabit internet og præmier for mere end 20.000 kroner. DP-LAN blev også sponsoreret af MM Vision, Tellerup, Focus Games, Fullrate, Swift Hosting og Ung Sorø. Velkommen til DP-LANs 20-års jubilæum. Let the games begin!